Alex, velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite-serie her. Jeg har været lidt i gang, der kigger vi på det om lidt, men jeg skal lige se, der var nogle ting herinde. Jeg har været i gang og spille den halv time, 20 minutter eller sådan noget herinde. Bygget nogle ting, og imens har jeg gået og slået monster ihjel efterhånden, som bliver spawnet i den her lille mobfarm, vi lavede sidste gang. Og der er et par nye ting, vi har fået, som er meget vigtige. Blandt andet gunpowder er vigtigt at få den første af fra en creeper. Har jeg også fået en enderpearl. I kan se, at jeg har lavet vejene her lidt bredere. Jeg har puttet noget træ her rundt langs kanten. Derude skal vi have en farm til venlige dyr. Her har vi stadigvæk en gang til nether. Jeg har lavet en seng, som vi rent faktisk kan sove i. Og det er sådan set, jeg har lavet. Jeg har bare lige gået og bygget lidt på det her. Så jeg har fået det her gunpowder, og så har jeg fået en enderpearl. Og dem kan jeg så smide herind i, boop, og så lærer den gunpowder. Nu kan jeg så få alt det gunpowder, jeg gerne vil have. Det er fedt, det er dyrt. Så det er godt at enderpearl det samme. Den er også dyr, så den koster 1000 for en enderpearl. Det er helt vildt, så den er rigtig god at få. Og vi har fået en kartoffel, det er fantastisk. Lad os straks lære den kartoffel. Tag dem ud, smid den derind i, og vi smider bare det derind i. Vi skal bare have én kogt kartoffel, fordi så kan vi slippe for de her æbler her, de trælse går gnave af. Sådan. Pengene, vi bliver ved med at få. Det kan være, at vi skal lave sådan en... lad os lige se, om vi ikke kan lave sådan en kasse. Jeg kan bedst lige at lave dem ud af det her, så lad os lige få noget af det. Og så skal vi have sådan en her. Kan vi gøre det her? Det kan vi godt. Så kan vi lave sådan en, der glimrende. Vi skal kun lave en. Hov. Sådan. Og så kan vi lige smide dem herind i, alle sammen på nær en, fordi den skal vi bruge. Og så kan vi lige lære den de der andre ting. Så nu lærer den at lave de der kasser og kister og sådan noget. Så har vi stillet den her, og så kan vi tage det her, fordi så kan man lige smide det deri, sådan. I stedet for, at vi skal gå og have det i de her kister. Vi har ikke rigtig brug for kister i det her, fordi der er ikke ret mange ting, der ikke kan blive puttet ind i her. Og det er jo fantastisk. Okay, så har vi fået kartoflerne. Lad dem lære den det. Og en bakke kartoffel, så kan vi simpelthen få bakke kartofler for nu af. Det er jo fantastisk. Okay, i dag skal vi... jeg vil forresten godt starte med at sige tusind tak for den meget positive feedback, jeg har fået på den her første afsnit. Jeg uploadede den for en 5-6 timer siden. Siden da var der et Formel 1-løb, der var et rigtig godt løb i dag. Der var desværre en, der blev kørt ned. En af de der mekanikere, der skifter dæk. Det gik ikke så galt, som det ser ud. Han brækkede benen to steder, hvilket er rigtig trist selvfølgelig, men det kunne have gået meget værre, så... Han får gips på, og så er han god igen. Og en af mekanikerne, der stod i vejen. Men sidste gang, det gik vi ind i... nether der. Ind i nether. Det vi skal gøre i dag, vi skal simpelthen lige... prøv at se, de her, de koster kun én. Og de er meget pænere, så lad os bygge med dem. Så skal vi have sådan nogle byggepinde med os. Lad os lige tage et par byggepinde med. Lad os bare to af dem. Sådan. Whoop. Og så går vi lige herind. Og så senere i dag skal vi også have lavet et sted derude, hvor venlige mob skal spawne. Det bliver rigtig godt. Okay, så vi kommer ud her. Så skal vi lige lave... kan jeg ikke få lov til at sætte en blok der? Sådan. Og sådan. Jeg kan godt lige centrere tingene. Alting skal ikke være symmetrisk, bare sådan fordi det skal være det, men... Der er ingen grund til ikke at gøre det. Jeg ved godt, at nogle gange så er jeg ikke så god til det, og der sidder nogle af jer derude, der har lidt OCD. De er bare sådan, at det går helt vildt galt for mit hoved. Men sådan er det altså. 9, 10, 11, 12. Jeg skal bare lige se, monster de spawner inden for 24 blokke. Altså, du skal være minimum 24 blokke væk fra et spawningplads, før monsteren lige vil spawne. Så nu gør sådan her, og det eneste, vi skal have til at spawne herinde, det er zombie pigmen. Og de er ligeglade med lys, så vi kan godt lige sætte, nogle fakler op. Så gør vi lige sådan, at de ikke kan komme og spise os. Sådan. Bop. Bop, bop. Så kan vi stå her og smadre og fixere dem der igennem. Havde jeg et crafting table? Jeg har ikke et crafting table herinde, og jeg har ikke taget et med. Det var fjollet. Lad os lige prøve at gå ud og hente et, fordi jeg vil godt have, at vi kan lave nogle slabs. Jeg havde godt nok nogen herinde i, hvis jeg husker korrekt. Jeps. Jeg vil også godt lige have et crafting table med. Jeg har også fældet et birketræ, så vi får... så jeg kunne få det. Bare så jeg havde det inde i mit... inde i bordet der. Okay, lad os lige... det går helt galt for mit hold, det her. Lad os gå ind igen. Og vi skal bare slå et par stykker af de her zombie pigmen ihjel. Jeg vil bare lige gøre sådan her.
Sådan. Fordi så kan de der små, som vi pigmen gutter, ikke komme igennem. Jeg går lige lidt ud herover. I håb om, at vi så kan komme langt nok væk til, at de der zombie pigmen gutter, de kunne tænke sig at spawne. Og nu er der en, der skrev til mig i gang, hey, du laver half slaps, det gør du ellers aldrig. Det gør jeg nemlig ellers aldrig, fordi jeg kan ikke lide at... Jeg kan ikke lide at shifte ud over kanten på half slaps, så falder man ned, og så dør man, til man dør af det, og sådan noget. Det duer ikke. Så er der nogen af dem, der er spawnet? Der er en af dem, der er spawnet, eller er flere faktisk. Det er super. Så skal vi bare lige have en af dem til at komme hen til os. Shoot, hvordan gør vi det? Så putter dem der hen på toren, så gør vi sådan her. Og så... Sådan. Okay. Vi skal bare lige slå et par stykker af dem ihjel her, fordi så kan vi nemlig få vores første metaller. Og vi skal bare have en af dem. Vi skal have en nugget eller en ingot af guld. Fik vi det? No, det gjorde vi ikke engang. Nå, jamen, så må jeg lige vente, til der kommer nogle flere. Så jeg tror lige, at jeg får nogle flere til at spawne og slå dem ihjel, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Jeg gik lige ud og hentede en bue. Jeg har fået en bue fra en af skeletterne, som er smidt ind i systemet. Så kunne jeg bare gå ud og hente en bue, og det er da nemmere, end at skulle løbe derind og hente dem på den her måde. Så lad os se, om vi kan få... Vi skal bare have en af dem til at smide en gold nugget, eller en gold ingot. Det er det eneste, vi skal. Så vi skal ikke bruge så mange af dem. Så, jeg så noget guld derude. Det er godt nok. Så skal vi bare have resten af dem fjernet. Så, gå væk. Og der er ikke nogen af dem, der er børn, så vi kan vist godt fjerne den der. Oh, det var ikke den, man skal slå med. Okay, nu. Hvad venlig, jeg faldt død om. Blev ham dernede sur? Det tror jeg ikke, han gjorde. Joink. Skynd os at tage det der. Sådan. Og sådan. Jeg har også lige gjort området dernede lidt større. Det var sådan set bare det. Så vi skulle bare lige ind i Nether her og hente det her guld. Det var det. Så skal vi ud igen, og så er vi færdige med Nether. I hvert fald for nu. Godt være, at vi skal derind senere. Men det vi så kan gøre nu, er, at vi kan lige lægge dem der fra os. Og dem der... Og så har vi penge, vi fik, dem kan vi smide der ind i. Nu kan vi nemlig smide, lad os se, den her kan vi smide ind i. Så lærer den, så kan vi tage en stak ud af dem. Så kan vi lære den sådan en guld der. Så kan vi smide den ind. Så kan vi tage en stak ud af dem, det havde vi så ikke nok til. Og så kan vi lære den en guld blok. Sådan. Så smider vi det hele ind igen. Vi skal bruge nogle af dem her, nu ved jeg ikke lige, hvor mange... Det der, det var nok rigeligt. Og så skal man så gøre nogle forskellige ting her. Hvis jeg tager den her i hånden og trykker på C, så kan jeg putte den her op og putte guld ind. Hvis jeg putter en ind, så får jeg 8 iron. De koster det samme EMC-værdi, 256 og 2000. Så nu har vi jern, så kan vi gøre det samme i jernen. Så kan vi gøre 2 af dem. Så får vi sølv. 3. Så får vi nikkel. 4. Så får vi diamant. Så vi får 2 diamanter. Ved siden af hinanden, så får vi emeralds. Og så videre, så videre. Og så kan man gå herind og sige ingot. Se, nu har vi jern, guld. Nether brick, det skal vi så lave ud fra... jeg kan ikke lige huske, hvordan det er, vi får. Nether wart og cobblestone, så får vi nether rack. Nether water skal vi have sugarcane, og sugarcane kan vi få ved hjælp af vines, som vi kan få ved at lave et vokset jungle tree. Og nu hvor vi har jern, så kan vi lave shears, det gør vi lige om lidt. Og så de andre her, mana steel, det her, det skal vi igennem Botania for at få terra steel. Gaia spirit, så har vi guld, hvad har vi ellers andet? Demon ingot, det er noget andet, vi skal gøre. Så kover, der skal vi have en jern op, okay? Så vi tager den her, trykker C. Så putter vi en jern herop. Vi skal lige have den der op også. Så får vi kover. Jeg ved ikke, om vi får noget andet med dem her. Hvad med 2 jern? Giver det noget? Det kan bly. Hvad med 3 jern? Hvad er det? Aluminium. Er der noget 4 jern? Giver det noget? Det giver en enderpearl. Det er der en grund til at gøre. Jeg tror nok, at vi kan lave en enderpearl om til et eller andet. Det kan vi lave om til nether quartz. Okay, og på den måde fungerer hele modpacken, at... Der er ting, du kan bytte inde i, enten inde i den her, eller inde i den her over. Så nu kan vi putte alt det her ind i og lære den hele. Hvordan er det, vi får redstone? Fordi det får vi brug for snart.
der skal vi have gunpowder. Det var derfor, det var vigtigt, at vi fandt gunpowder, nemlig. Så vi tager gunpowder, og så tager vi den her og trykker på C. Putter den op, og en gunpowder, og så får vi redstone. Okay. Hvad er der ellers her, vi skal bruge? Den her skal jeg bruge på et tidspunkt. Der skal jeg bruge det assembly table. Og der skal vi i gang med glas. Og for at få glas, så skal vi have sand, selvfølgelig. Kan I huske, hvordan vi fik sand? Lad os lige prøve på redstone den, så vi lærer den. Så hvis vi nu tager... Vi skal lære den sand og grus. Så vi skal lige have det der ud og det der ud. Og hvis vi så stiller en af dem der og en af dem der, så kan vi... Så får vi kogt sten. Det er shift. Der får vi sand. Okay? Og så kan vi gøre et eller andet med sand for at få grus. Hvordan er det nu, vi får gravel? Det kan jeg ikke huske. Der skal vi lave sandstone. Okay? Så vi smider sand herind. Så har den lært det. Så kan vi skrive sand herop. Så kan vi lige lære den sandstone. Roots. Sådan. Og det skal vi bruge herinde i. C skal vi trykke på. Så putter vi den der derop. Og så skal vi have en... hvor mange skal vi bruge? Nej, det var den der. Hvad stod der, jeg skulle gøre? Og jeg skal nok gøre det i verden. Det skal man også gøre nogle gange, som vi så før. Så jeg stiller den der, og så skal jeg sikkert højreklik med den der. Ja, så fik vi gravel. Okay, kan vide, om vi så kan få flint på den måde. Fordi det var bøvlet at få flint tidligere, kan jeg huske, jeg spillede. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan få flint på den her måde. Om det overhovedet er muligt. Fordi I ved i vanilla nogle gange, når man miner gravel, så får man flint. Hvordan får vi flint? Det kan jeg ikke huske. Det skal vi igennem... skal vi igennem Britannia der. Okay, pyt med det. Lad os lære den sandstone. Lad os lære den gravel. Og det var det. Så vi kom lidt længere. Det var rigtig fedt. Jeg vil lige gøre klar til den næste. Og så tilbage om 2 sekunder. Aha. Så jeg prøvede lige at placere noget flint. Gravel. Jeg har lavet en iron wand og lært den til mit bord her. Jeg har lært den en masse nye ting. Iron tools har jeg lært den. Og jeg har lært den at lave shears og sådan nogle ting. Men vi kunne få flint. Så nu kan vi putte det der ind i. Og så har den lært det. Så hvis vi nu tager flint og jern. Sådan. Så burde vi kunne lære den, hvordan vi laver en flint and steel. Godt. Og så kan vi bare putte den der ind i. Excellent. Så skal vi lige have en shears ud. Så skal vi have... Lad os lige få dem her væk. Jeg vil se, om jeg ikke kan få et jungle tree. Så lad os lige tage det der væk, og den der, den holder også lidt længere tid. Samle alt det her op. Og så lige få sapling. Lad os få nogle af dem her. Lad os give mig nogle af dem. Sådan. Og så skal jeg få dem til at vokse og lave bladene om, og alt det der, I måske nok kan huske. Så det vil jeg lige gøre. Spændende, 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 spændende. Vi kan også lære den, blade at kende, så vi kan få blade, hvis vi ønsker at bruge blade til at bygge med. Altså leaf blocks fra træerne her. Så hvis jeg for eksempel tager den her, og så tager en af dem her af, så kan vi lære den. Den har kun én værdi, så, men det gør ikke noget. Jeg har også lige kogt et stykke sand, for at vi kan lære den glas. Så kan vi putte det her ind. Og så kan vi tage glasset ud igen. Hov. Fik jeg kun én. Sådan. Og så kan vi lære den forskellige ting, vi laver ude i glas. I forstår godt, hvor det her det kommer fra. Det er vigtigt, at du lærer den alle de her ting her. Fordi efterhånden, så får du brug for de her ting. Og lige skal, når du får et nyt materiale, så lige skal du lære den det. Glass panes kan den ikke lære. Okay, det vidste jeg ikke. Så gemmer vi dem herinde. Så skal vi lave dem her om til spruce 3. 1, 2, 3. Okay. 3 gange for at få jungle. Dun, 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 dun. Har I ellers læst nogle gode bøger for nyligt? Få nogle gode gaver? Jungle saplings har en lavere drop rate end alle andre saplings. De har en drop rate på 2,5%. Hvor de andre saplings, de har en drop rate på 5%. Så for hver 20 blok af leaf, så får du en sapling. Det er noget, der er blevet undersøgt for længe siden. Jeg kan bare huske nogle af de der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan bare huske fjollede tal nogle gange. Okay. Fik vi en
Det gjorde vi ikke. Vi fik en spruce sapling fra før. Nå, jeg fortsætter bare med det her, indtil jeg får jungle sapling, så kommer han tilbage. Oh, der er noget, jeg lige har lært, som jeg lige vil lære jer. Prøv at se, jeg kan ændre alle bladene på en gang. Det er dødsmart. Hvis jeg trykker på, når jeg har den her i hånden, hvis jeg trykker på Shift V, så kan I se, hvordan der er sådan en lille bar nede under den, der bliver længere eller kortere. Så V gør den længere, og Shift V gør den kortere. Og når den er lang, I kan se, hvis vi, hvis vi peger herover, hvis vi gør den helt kort, så ændrer vi et blad ad gangen her. Hvis vi trykker på V en gang, så kan vi ændre 5, og hvis vi trykker på den en gang mere, så kan vi ændre hele træet og så videre. Så det er jo fantastisk, det var jeg slet ikke klar over. Det vil jeg lige fortælle jer. Fordi det synes jeg, der er super vigtigt at vide. Kan vi så få en jungle sapling? Ja tak. Okay, så kan vi putte den der ind, så skal vi have den ud igen. Sådan, så skal vi have dem her væk. Ikke mere. Giv mig alle dem der. Så skal vi have... vi skal have nogle flere. Sådan. Fordi vi skal nemlig bruge... vi skal bruge vines. Og som I ved, så vines, dem får man fra de store jungle trees. Men nu har vi jo bones herinde. Så hvad med, at vi bare gør... hvad med, at vi bare tager bone... jeg har allerede lært den bone meal. Okay, så kan vi bare gøre sådan her. Måske i dag. Ja, sådan. Og så kan vi tage dem der. Joink! Og så kan vi putte dem her ind. Så kan vi lige gøre en mere. Fordi jeg kan faktisk ikke huske, hvad det var, jeg skal bruge dem til. Jeg kan bare huske, det var vigtigt. Hvad er det, vi skal bruge dem til? Ah ja, det er til at få sugarcane. C. 4 af dem der, og en af dem der, så får vi sugarcane. Hvad kan vi ellers bruge dem til? Så sugarcane og lilypads og kaktus. Okay, så 2, det er en lilypad, og 1 er en kaktus. Glimrende. Så kan vi smide dem her ind i, og så får vi lært alle dem. Det er jo rigtig godt, fordi vi skulle bruge... lad os se, vi skulle bruge... hvad det hedder? Sugar... sugarcane skulle vi bruge til et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Vi kan bruge det til papir og sukker. Og sponge og netherwort. Og cocoa beans. Okay. Så vi skal have den der i hånden og trykke C. Så vi skulle have 4 af dem. Det blev til cocoa beans. Og 3. Det bliver til netherwort. Og 1, 2. Var det ikke? Hvad? Okay, så hvis vi bare tager 3... så får vi papir. Jeg tror, det var det. Og så kan vi bruge... hvad var det, vi kunne bruge nether wart til? Der skal vi bruge nether brick sand. Vi kan bruge soul sand på et tidspunkt. Og nether rack. Okay. Men jeg kan gøre nogle af alle de her ting off cam. Jeg ved ikke, om I har lyst til at se, at jeg laver alle de her ting. Det må I lige fortælle mig. Jeg tror, jeg vil gå i gang med, at... wow. Og de rørte ved hinanden deroppe. Vi skal lige have en ny økse. Se. Axe. Der. Jeg kunne også lave dem ud af diamant, selvfølgelig. Nu har vi jo diamant og emeralds og sådan noget. Men det er frygteligt dyrt at lave ting ud af diamant. En jern koster 128. Eller 256, tror jeg. Og en diamant koster 8000. Og selvom diamant holder meget længere, så er den stadigvæk... vi er ikke på det punkt endnu, hvor vi bare sådan kan smide om os med de her EMC-værdier og sådan noget. Okay, sådan. Og det er godt, vi har fået de her bakkekartofler, og vi kun skal lave en af dem, så har vi dem bare forever and ever. Det er bare smukt. Sådan der. Jeg tror, at jeg vil gå herover, og så vil jeg lave et stort område, hvor jeg putter noget græs op, og så vil vi se, om vi ikke kan få nogle venlige dyr til at spawne herover. Så det vil jeg arbejde på. Nu har jeg så fået lavet en platform her, jeg tror, den er 15x15 eller sådan noget. Og så... jeg vil godt have det her til at være græs, men hvis vi bare klikker her på, så bliver det først til sand, og så falder det ned. Så jeg har stillet noget jord ovenpå her, og så kan jeg gå rundt, og så kan jeg lave dem om til græs på den her måde. Og så når det har spredt sig ned til gulvet, så kan jeg så fjerne de her blokke, der står her ovenpå. Men bare lige sådan her, så har vi nogle græsblokke, der står, og så kan græsset sprede sig nedenunder. Så vil jeg så lige lave en kant rundt om med noget fence, og så... kom tilbage til jer lige om lidt. Lad os lige se, om der er spawnet noget herover. Ikke det er så vigtigt længere. Vi skal også have lavet en ny mobfarm snart.
Det er vigtigt. Og vi skal have gang i noget andet, som skal stå og køre i lang tid. Det kan godt være, vi kommer til det også i det her afsnit, det ved jeg ikke. Men jeg vil lige sove, bygge lidt videre på det der, og så er tilbage. Så jeg vil være færdig med området derude, men jeg tænker lige, vi kan se, om ikke få det her græs til at vokse hurtigere. Og der er faktisk en vandkan watering, den her. Der er en vandkan med, og for at få den, så skal vi have en bowl, som er bare sådan nogle der. Og så skal vi have en af de her anderledes. Var det bare smooth stone? Prøv lige vent, kan vi bare tage stone? Hov, nej, hvad? Hallo? Klik i det der felt der. Sådan, stone. Og wood. Det er ligegyldigt, hvad for en vi tager. Lad os prøve at se, om om vi bare kan bruge de der almindelige stone. Det kan vi. Sidste gang, der prøvede jeg at få andesite og sådan noget. Det er slet ikke nødvendigt. Vi har ikke vand endnu. Hvordan er det nu, vi får vand? Water. Det får vi ved hjælp, at vi får is. Og is, det får vi ved at lave glas om. Okay, så vi skal lave en bucket. Så vi skal have jern. Vi tager bare en af dem der. Dem kan vi nemlig lave om til sådan nogle her. Og så kan vi tage sådan der. En er nok selvfølgelig, men det gør ikke noget. Min mester ikke noget ved at tage tingene ud og putte dem ind igen. Så det gør ikke noget, vi bare bruger flere. Så hvis jeg sætter en glas der og her. Og så vil vi tage spandene i hånden og den der. Så kan jeg højreklikke på der. Og en gang mere, så får vi vand. Okay. En gang mere vand. Okay. Sådan. Lad os lige tage det her væk. Og så det er vigtigt at plante og fælde, hver gang de vokser, hvis ikke du løber rundt og gør det hele tiden. Så nu kan vi lære den det der og det der. Så kan vi tage ud, så kan vi få evig vand. Vi skal nok lave en evig vandkilde et eller andet sted. Hvor skal vi gøre det henne? Vi kan lige lave en midlertidig en herover. Så vi tager lige noget. Jeg havde ikke noget træ, vi har her. Så vi laver lige... Har den der en værdi, den har? Så vi laver bare nogle stykker af dem her. Og så kan vi lige lave der og der. Okay. Og så kan jeg flytte den her senere. Okay. Så har vi en evig vandkilde her. Og så kan jeg fylde den her op ved at højreklik med vandkanden i hånden. Og så tager vi vand fra den her vandkilde. Og så kan I se nede på baren dernede, at vandkanden bliver fyldt op. Lad os prøve at løbe herud. Og se. Hvordan så kan jeg højre... Ja, se. Så går det meget hurtigere med at vokse. Så kan vi gå rundt her, til den der væk. Og så kan vi simpelthen få græsset til at vokse på den her måde. Det er jo super. Det skal I ikke sidde og vente på det hele her. Jeg vil bare lige vise jer, at det kunne lade sig gøre, og hvordan vi laver vand, og så videre, så videre. Nu tror jeg lige, at jeg vil lade lidt tid gå, og så se, om vi kan få nogle dyr til at spawne herude. Jeg vil lige gøre den her græsplæne færdig, og så vil vi finde ud af, hvad det er den næste, vi skal lave. Og imens så kan vi se, om vi kan få nogle dyr til at spore. Nå, jeg kan se, at afsnittet allerede er ved at være langt. Så jeg vil lige vise, vi skal lige gøre en sidste ting i dag. Vi skal nemlig bruge noget, der tager lang tid at lave. Så vi laver lige noget ler ud af grus, som I så. Fordi vi skal nemlig lave... vi skal bruge det her block of coal coke. Det skal vi bruge snart. Og for at lave det, så skal vi lave noget, der hedder en coke oven. Og for at lave de her coke, for at lave en coke oven, skal vi bruge de her coke brick. Så der skal vi lige, vi skal lige koge en af dem her, så vi kan få den der ind. Så skal vi lige lære den clay, sådan. Så skal vi have sandstone, og vi skal have clay. Jeg ved ikke hvor meget vi skal bruge. Og så skal vi have den der, så skal vi lige lære den brick. Okay, og så kan vi tage det der. Og så kan vi nemlig lave det her coke brick. Boop. 32, og vi skal bruge 27 for at lave en coke oven. Jeg har flyttet min seng herover fra. Jeg tror bare, vi laver den herover. Fordi jeg tror ikke, vi skal derinde i lang tid. Så jeg laver den bare lige her. Og den skal laves som en 3x3. Bop, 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 bop. Har jeg min... jeg har ikke min byggepind på mig. Okay. Det gør heller ikke noget. Det tager ikke lang tid. Sådan. Kan vi gemme dem her? De har en MC-værdi. Excellent. Så kan vi bare tage flere af dem. Så skal vi have en engineers hammer. Den her. Okay, string og jern og pinde. Så string, det fik vi fra den æderkop i afsnit 1. Så skal vi have iron. Jeg ved ikke, hvor mange af dem vi skulle have. Og så skulle vi have sticks. Det er ikke sådan, man staver til stick. Sådan. Oh, lagspike. Engineers hammer. Bum. En af dem.
Har den nogen værdi? Den har en værdi. Excellent. Okay. Og så skal jeg højreklikke, bang, på den her. Og så brugte jeg hammeren og højreklikket på den her, og nu blev det så til en cooked brick oven. Ind i den skal vi så have kul, eller charcoal. Jeg ved ikke, om vi kan bruge charcoal, faktisk. Det kan vi ikke. Vi skal have almindelig kul. Hvordan laver vi kul? Nej, den der. Okay, vi kan bruge almindelig charcoal ind i den her. Se. Og så putte den der derop, og så fire kul, så får vi... Eller charcoal, så får vi almindelig kul. Så lærer vi den lige derinde. Vi skal også lige lære den den der. Og så kan vi så få almindelig kul her og smide herind i. Så vil den stå og lave noget, der hedder coal coke. Det ser sådan her ud. Og det kan vi bruge til at lave forskellige ting. Det er en rigtig god fuel, hvis du skal brænde eller andet i en ovn. Men derudover så får vi også noget, der hedder creosol, som vi skal bruge senere. Jeg smider lige det her ind, og det skal vi... Sådan der. Det kommer ud i... det putter vi ud i spande her. Men det her, det kommer til at tage rigtig lang tid. I kan se, at den ikke er færdig med en af dem her endnu. Så den her, den skal stå og køre i lang tid, og jeg tror, jeg laver nok en mere og stiller den her ved siden af. Og så kan de stå og køre, mens jeg arbejder med dem fra nu og så til næste afsnit. Men jeg vil simpelthen stoppe for nu. Det var det for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med. Hvis I kunne lide videoen, så ved I, hvad I kan gøre. Vi har ikke fået nogen dyr hernede endnu. Det håber vi får inden næste gang. Fordi det er langt nok væk. Og de skal bare spawne. Hvad er det her for en biome for et? Lad os lige prøve at se. Det er bare en tiger. Okay, det står heroppe. Vi er en tiger biome. Så det skulle ikke være noget problem at få dyrene til at spawne. Jeg smutter. Tak fordi du så med. Vi ses. Hej hej.